så ligger den inde under skærmen lige indtil man gør sådan her. Så du ikke. Værsgo. Vil du selv prøve at få det? Hvis du så gør sådan her, så kommer og jeg skal ikke sidde og på åbne alene, fordi jeg prøver at Er den ikke tændt? Jamen, det går. Nogle gange det der sker, hvis man gør sådan noget, lige omtrent der. Kan du se filmen før? Prøv at se. Så det er ud som om, den ligger inde i... Nej, det kan ikke være den. Nej, hvad? Du kan selv prøve at... Jeg vil ikke gøre den. Ej, Simon, det er sgu da vildt. Ej, det var mega fedt. Det er det. Det kan det jo ikke. Det gjorde det.